Vi er jo lige ved at åbne til vores helt store valgdag, så vi kan se, hvis du filmer herude, så står mange af medlemmerne allerede klar til at sætte deres stemme. Det er jo et meget vigtigt valg den her gang her, og vi laver mange nye procedurer, så det bliver simpelthen så lækkert og dejligt. Tusind tak, fordi du kigger med. René Nielsen, Klubben Søborg. Og der er ligesom. Værsgo, kom indenfor. Jeg sagde nej. Du siger navn. Og så kommer du over til mig. Ud med den i boksen, eller hvad er væk? Værsgo, du kommer tage bare den næste boks. Hej og velkommen. Hej. Kan du sige, at du er nede i der? Værsgo. Og den første boks her ledig. Værsgo. Jeg kan ikke gå nu. Værsgo, jeg tror, at det kan ligge derinde. Kommer lidt nærmere på her, så kan vi lige få et interview fra en af kandidaterne, som stiller sig op her. Du kommer ud af boksen her, hvis du lige filmer, hun kommer. Der kommer Malene. Hej Malene. Hej. Har du glædet dig til det her valg her? Ja. Ja, det har du. Har du kunnet sove i nat, og hvad tænker du, at det bliver meget spændende? Jeg har godt kunnet sove i en af dagen. Du har godt kunnet sove? Ja.